dengang, hvor jeg holdt jul derhjemme. Og så kom min morfar, og så blev han klædt ud som julemand. Det vidste jeg ikke, så jeg skyndte mig ud på toilettet og gemte mig. Og så kom jeg ikke ud, før han var gået. Jeg kan huske, at dengang jeg var hjemme med min mor og min gudfar, og så var der en julemand, der blev klædt ud, og så kom jeg op på hans skød. Yeah. Så her var en skæg, yeah. Og så var det min onkel, der var klædt ud som julemand. Da jeg var omkring cirka 10 år, der fik jeg faktisk af min mor og far, der havde ønsket en kæmpe, kæmpe stor tigerfigur. Og der havde jeg ønsket så meget, og der var jo lige så langt som bænken, omkring en meter og 10 der omkring var den. Og så pludselig så havde jeg pakket alle mine andre gaver op, og så tænkte jeg, nå, den fik jeg alligevel ikke. Men så siger de, at vi faktisk har en ekstra gave til dig, men den var så stor, vi ikke kunne pakke den ind. Så kommer vi ind i soveværelset. Ja. Så ligger der en kæmpe, kæmpe tiger på gulvet, og det var den tiger, jeg havde ønsket mig. Ja, da jeg var i rig ved min onkel og ved Poul, min onkel, det havde jeg ikke vidst, at jeg fik den brandbil. Det tror jeg, jeg blev så glad der, til jeg fik tøj i øjnene. Og... Var brandbil så stor, du så kunne sidde i den? Nej, dog ikke. Og da jeg var mellem 10 eller 12 år, der fik jeg i hvert fald et kæmpe pokerbord. Okay. Og udover det fik jeg også en lille kuffert med masser af pokersjetoner og et dealer. Og sådan en mikroskoprund, hvor der står dealer på og sådan. Ja. Og hvad med dig? Jamen, det var fordi, jeg havde en klassekammerat, hvor vi skulle op og se hans fars fabrik oppe i Kolding om noget, der hed Nordisk Chokolade. Ja. Så da vi var færdige med at få rundvisning, så får vi to store bæreposer med slik, og det var lige op til jul. Og mine forældre, de havde ikke ret mange penge, så det gjorde rigtig lykke der. Og det holdt det så hele julen, ikke? Og nytår med. Så holdt vi jul ved min mor og bedstefar. Mm. Og så havde jeg slet ikke ønsket mig den babyvogn. Nej. Og så da jeg så den, og bare skulle pakke den om, ja. Jeg blev så glad for den, ja. Og jeg bare beholdt den lige siden. Nå, det er for da godt. For det har virkelig været min bedste julemænd. Det er da godt at høre. Min bedste julemænd, det er, da jeg holdt juleaften hjemme hos mig selv, hvor vi, det var i 2016, hvor jeg havde, hvor der blev holdt pakkeleg. Mm. Og jeg kan huske, at jeg vandt de fleste gaver. Da jeg var 8 år gammel, der var vi alle fire samlet til en dejlig juleaften. Vi startede juleaften med at gå til julegudstjeneste. Senere på aftenen vendte vi rundt om juletræer. Så til sidst, der læste far juleevangeliet for os. Ja, så kan jeg huske, hvor det også var på et tidspunkt, hvor jeg var til julefrokost med min farmor. Hvor det var rigtig snestorm. Så var vi ude og lege i sneen. Ja, snemoldkamp havde vi. Det havde min fætter altid, og jeg tabte altid. Stakkels forhold. Så lød du vise, hvis det var.